Her er den glade hest. Og her er den sure mand. En time senere. Kom, vi rider til Tomato Arena. Max 50 km/t. Vi ses en anden gang. Hvad fanden har gang i din fede ko? Nu dræber jeg dig. Nu går jeg selv hen til Tomato Arena. Åh nej, hesten er blevet til en zombie. Farvel verden.